aktivitet. Ja. Jeg glemte, at jeg havde lagt mit dimseduk. Ja, det er lort. Ikke lort, det er dimseduk på gamen. Og så har jeg bygget hele huset. Ja, fordi jeg ikke kan finde ud af det. Hvor fanden blev det der? Fanden, man kan sgu da ikke komme ind på toilettet. Det er helt fucking hyggelig seng. Men vi kan ikke sove sammen. Hvorfor? Ej, det gider jeg da ikke. Kæft, det her det larmer. Hvad så, bare man kan komme ud og skide, når man har brug for det? Du ved hvad? Som ikke er en dør. Så må det jo være sådan en lille gang, bare høre en anden til at trykke. Okay. Nu er Okay, det er på pause. jeg laver efter noget. Det er på pause. Det er noget. Med kur. Kan jeg ikke lave taco med fisk nu? Det er engelsk mad. Taco med salat på haven. Og så hvad skal du sige? Du er på vej ind på toilettet. Det er skide. Nej, Jeg er mest skide. Prøv. For helvede, mand. Nu har man ikke set. Han tænker han på grill. Eben! Kæft, du er dårlig. Du kan smage skærm. Prøv at. Du har bare et bad. Her er et bad. Her er et boblebad. Min sømmer har det ikke godt. Jo, faktisk. Jeg har sådan noget grøn. Ja. Du har et pas. Det er fint. Jeg har fortrudt det. Kæft, du er dygtig til at lave mad. Det er helt vildt. Det er sådan, det ser ud. Det er fortrudt. Det kunne jeg godt finde på. Ja. Nu kan du lidt her. Du gør det bare værre. Altså, det er ikke det. Det går godt over. Nej, det går så lige. Det er sådan lidt skøre. Den har jo den skole. Jamen, ikke synes. Nej. Kæft, jeg går stærkt. Ja, så er det op. Nå, det er dig, der har det her. Oh, love my follow. Det var så indtil der begyndte at følge mig. Fedt nok. Ej, Line. Hvad nu? Løgn. Hvad Det nu? er løgn. Så sætter du det på gulvet. Nej, men jeg gider ikke gå. Jeg er doven. Hvorfor jeg må stå her? Du tænker på kærlighed. Jeg skulle godt lige få dig til at samle lidt nede op på jorden, ikke også? Jeg er flirtende. Han sidder simpelthen ned og tisser. Ja, det skulle nok sikkert skide godt. Okay, men hvad fanden med det på gulvet?
Pose clown. Det er ikke mig. Det bliver romantisk. Fobania Moogs? Huh? Åh. Fuba. Aw. Nu er det så være venlig i starten. Fallaroo. Hvis jeg giver dig et kys på hånden, så Compel Veruda. Nej. Diemph. Uh-huh. Shalbota Brogi. Nuloy, huh? Smintina? Mm. Du Droba. tænker på mig. Sarpava. Jeg tænker på Tanks. Una Burr. Nu tænker jeg på mig selv. Carzini. Unkim Angor. Slapship. Spørg, hvordan Zombo Yelbs? Yibs. Shubi Rao. Fenoy. Kisana. Wamberg. Bifanje Turret Bomzoy. Jeg tænker på det selv. Gel. afvist. Shazzle. Oh, so dork. Flari Griha. Galba Jeg førte den. Lunakunk. Chimre Parla Du Ladip. tænker på seng. Saya. Ej, Galaga det er svært for nogle tanker. Wadida Concho? Nibs Bakumba Ganache. Jeg føler mig flov. Det gør jeg. Nej, nu er vi uvenner. Oh, Naraboo. Hvad nu? Rinshu. Bonko? Finnegrau. I en seng. Læg. Nej, du skulle lægge an. Prøv at se. Ah, you barrig. Ej, det gør du ikke. True. Det gør du ikke. Oh. Wadida. Åh. Deroy. Nej, så er det også 20 minutter. Jeg kan bare advare sådan en eller anden høj CPU eller noget sidst. Det er ikke engang om, hvor man tror. Jeg kan ikke engang få udstoffer. Hvor er det i halsen? Nej, jeg henter lige noget. Styr date. Nej, mand. Nej. Skynd dig. Au, min arm. Skynd dig. Computeren har en funktion, der giver dig mulighed for at adoptere en baby. Eller bare en ordentlig baby. Baby. Ja. Advarsel. Højt CPU-forbrug. Okay. Der står advarsel. Højt CPU-forbrug. Ja, nu er du kommet tilbage til uge 20. Malår. Ja, det var det. Og meget. Oh. Oj, siger man så. Tak. Her. Tak. Så er vi ude og løbe. Du har på en dag. Nu styrer du det. Nej, Jeg vil se, hvordan du styrer det. Ej, hvor flabet. gå hen. Ah. Ej, gå hen. Naboosh. Jeg tror, så er der. Nej. Oh. Nej, herhen. Gå hen. Femte race match, jo. Bare tryk der. Tilbage. Match, jo. Gør jeg? Ej. Skal jeg styre det? Ja. Okay. Nu skal jeg ikke styre det. Han er anspændt. Og jeg er glad.
Tag en, nej, tag en løbetid. Nå, Paul. Nu ved jeg, hvad det var. Du føler dig anspændt. Fisk på hånden. Læg an på. Måske skulle du lige lære mig at kende først. Vi kender mig nok. Nå ja. Hvad er min drejer? Åh, What, Ida? Minus kærlighed? Nej. Spone. Hmm. okay. Nibe ya. Waifu. Ah. Lav, nej. Bare ikke fra lige, fordi det går altid lukket. We dupa clave. Sanse Oh. tib tib. Yalo. Yibs yibs. Wow. Ah. Er han dirty eller hvad? Deploy. Verope ling. Ja, Nachi. Waf. Okay. Band trip. Han blev simpelthen fanget af toilettet. Walks when it Som boy. fanget. Eh. Buma. Huh. En bil. Bonji. Wixana Bilen Zarsta. så en bil, Usanet Pandole. Nibs. som skulle spise, Watanabe. Abimo Yaf. Watini men Pashanizo. smadte simpelthen maden i en skraldespand. Parfase Schwoz. Fordi han hellere vil have tog. Deeps Parfase Horeb. Ganesh. Fordi han havde mange penge. Frispa. Chilo Panini. Så derfor tog han til boksekamp. Eller hvad det hedder. Vishioba. Binfaheb. Ah, new miv. Uh-huh. Ah, Yib. For at Chelnar. skrive, Gungane. Uh-uh. Snubara. for at skrive til Chris. Watanini Chop. Sans? Ambira. That's Noi? Oh, Baba Neff. Frolis? Linda Baba Neff. Sababa. Sambo. Uh-huh. Nu kan jeg mig frog. Hvad? Nu ser jeg mig sjov ud i Prøv at hele. se. Altså det hele går i lag herovre. Du er anspændt. Du er træt til pludselig. Der er ikke lidt lys sådan. Så tænd lyset. Hallo. Hvad? Hvorfor så var det lidt? Ja, fordi der er god musik i det. Lol, det gik i lag. Det er ikke i lag nu. Jeg ved det. Ja. Jeg skal få fast i det mellem tænderne. De lille mor, et eller andet. Hvor er jeg henne? Nu er du allerede der. Jeg spiser. Nu sidder jeg og spiser Ikke den, jeg har lavet. Skulle du sidde og lave mad til mig? Jeg har lavet mad, lige da vi kom ind ad døren. Har jeg sko på? Jeg håber, der var sokker. Jeg sidder bare og kigger på, du sover. Det er virkelig ikke. Og det ser jeg. Du må prøve at se. Hvis du vil prøve at tage sove, eller? Så går jeg ud i køkkenet. Jamen, så skal du lige lægge den der. Hvad er det, hvis det virker nu? Piffatel? Okay. Nu må du sove i stuen. Mor, Hvem har fortjent at sove i sengen? mig. Og kom bus. Nej, det skulle da et tog.
Jeg sagde også et tog, nu er jeg ikke. Jeg kom til at sige bus. Simpelthen. Det kom en bil. Nu kan man bare fandme til at sove. Jeg skal sove det nu, jeg er træt. Det går sikkert derhen. Hold. Jeg er ud, nej. Hvad? Nej. Det går du ikke. Du skal ikke sove der. Du lurer. Hvad er det, hende ikke fatter? Hende, du fatter det heller ikke en skid. Nej, bare lad mig sove der. Lad mig sove der. Du rører den ikke. Lad mig sove der. Nej, jeg skulle bare lige se, hvad jeg så. Tag nu. Så vil jeg med mig og sove. Så kan du kraft det, og bare lad mig sove. Ma. Jeg så bare nogen headset. Jeg mødte. Oh, zip. Khalifa. Jeg fik julegave. Jeg ved godt. Jeg er energisk. Nu spiser jeg simpelthen videre. Og det står slet ikke på jorden, det der. Nobby. Hun tænker på Mad. mad. Ja, det ved jeg godt, men... Hun vil gerne have noget mad, men så tager hun på McDonald's. For at vaske hænder. Ah. Jeg vasker op. Nu går hun på WC. Helt selvglad. Du skal med ind. Du skal have mad. Er ikke så langt hen. Nej, de holder op med en begge, hvad de tænker. Han tænker på sin far. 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 I hvert fald farfar er død. Ved du ikke en skid om? Jo, det er hans far. Nej. Jo. Nej. Det er sin far. Det er hans far. Nå. Det er mig Me bestemt. boy, Zula. Susu. På fitness. Uh-huh. Ja. Har fået en ny fitnessfærdighed. Giver hende mulighed for at træne på forskellige måder. Efterhånden. Neeb. Du har stadigvæk ikke gjort det der færdigt, det der mad. Ja, smidt ud. Og du tænker på computer. Jeg har ikke nogen Du computer. vil gerne vaske din computer op. Fucking sexy. No. Oh, Farouche. Neeb. Oh, Barig. oh, Hooty-yabe. Ooh. Little floor. Barb. Ah. Tæl så Chukabla stor. Larimpo. Rumple lo bibi. Falo. Her ude ved ærne. Jibs. Ah. Huh. Me ploy. Så er jeg et toilet med håndjern på. Sidder du på fucking døren. Vi kommer der en æske. Klokken op eller noget. Fløt. Dupa crave. Skal fløt. Sharpdola abi. Tror du lige det vil gå godt? Rid. Store bemærkning. Brasho prom. Gør om single Stipa no status. chongo. Ja, han vil gerne giftes med Gansay unikød tip. på. Yalo. Minrab. Uh-huh. Paula Minrab. Shun Yarba chips. Ja. Gil. Spørg hver dag. Yibs. Defunatway. Du tænker på mig. Kabuni. Smintina. Fordi du Droba. tænker på mig igen. Fordi Yabasane. du gerne vil du blive min næse. You know. Oh, honey, Som for din væg vil godt lide. Klar over problemer. Jeg tænker på ham. Glara. Ah. Sars. Tan. Mapleaver.
Ham, fordi han godt kan lide håndjern. Ballade. Nej, jeg tænker på ham, fordi han er død. Left it. Nej. Jeg kan ikke godt lide håndjern. Oh, Ham. Vene. Du kan godt lide dirty musik. Sarpava Ikke nogen yonis. flueleje. Una burr. Men han må. Han er anspændt. Du skal ikke spise nu. Du skal altså Pump. Jeg er i hvert fald i sjov. gøre noget af tøj. Nej. Giv den kolde skulder. Nej. Jeg vil ikke give den kolde skulder. Sauga. Det er fandme ikke rart at få den kolde skulder. Usao. Hvorfor? Beanie. Hvad? Jeg tager den mere. Woibe. Hvad er det? No. Hvorfor er det? Flirt med nogen. Zerpa Pahili. Bare med ham. Carnezy. Ja, flirt med ham for helvede. Hvis han kan flirte med mig, kan jeg flirte med ham. Shubi Rao. Fenoi. Hmm? Oh, in a bosh. Okay. Walks Flirt, up. flirt! Iba. Panza. Gør det nu bare. Jeg er flirtende for helvede. Luna. Mm. Gelna. Den er ikke gået langt nok. Du er flirtende til. Oh. Ourses. Du vil skrive kærlighed til. Bomadoo. Tom. Hold i hånden. Du skal lidt mere til. Tilbordet en rose. Amuki Shuna. Tube. Hana Oh. Du er meget Send til. et kys. Nihor. Mwah. Sure. Budaba. Ja. Nu tænker de på børn. Han er altid godt det der. Tænker de på børn? Bloom. Kom, Arbo Vinia. LOL! jeg er lige begyndt. Helvede. Ja, det er det jeg mener. Bora. Chris og Line har deres allerførste Gibbs. film. Gibbs Tomber. Nej. Nej, ikke endnu. Vi skal ikke blive endnu. Huh? Jeg tænker begge på computer. Snasha Sasorba. Ooh. Brisham. Hvad var det? Gribo. Det er kærester nu. Oh. Hvorfor spurgte du ikke bare om det? Det skal vi helt klart. Absolute Fatamoy. Sanush. Niborfjar. Jeg tror, det bliver mig. Jeg var Vi er ikke engang kærester endnu. Vi er børn, Vi er ikke engang kærester endnu. og vi er bare bollevenner. Den er Nu mig. overhaler du. Kæft, jeg er træt. Er du klar? Ja. Nej. Der kommer rigtig noget musik til. Følg stearinlysstrøm. Jeg går det der. Duf. Prøve juhu sammen for første gang. Juhu, hvad hedder det? Haha. Tevene. Det er fedt. Skat da. Det siger sådan. Det ser bedre ud. Jeg sover bare stadig. Jeg vil godt. Jeg vil gerne have børn. Når vi har sgu lige haft det. Ja, går jeg lagde igen. Så ja. Nu er der ikke. Nu er der. Men du er bare en ordentlig dejlig tøj. Jeg sidder bare der. Hvad var det, du gjorde? Okay, jeg tror kraftigt lige han sad og ringede. Det lagde der, og så du der.
Så får det helt andet. Vinaya. Wow. Jeg kan snart se den. Han er det. Er det en dyne, man kalder tyk? Mm. De begynder altså mega frøs. Som han sagde. Han lysrød! Vi skal ikke have os i badekar. Ah, Afrim. Ho, Eteroy. Jeg er barnlig, det kan man godt se. Skal jeg styre? Ja, jeg kan ikke nå at det kan. 26 minutter. Jeg ligger bare stadig. Har vi optaget 26 minutter? Optaget godt med hånden. Jeg tænker på brændende Jeg tænker- kærlighed. Jeg tænker på brændende kærlighed. Lidenskabeligt. Kan det ikke... Kan vi ikke spørge? Juhu! Ja, kan jeg ikke spørge dig om kæresten? Ej, skal I til uhu nu igen? Kærlighed. Vi står der og sådan her overfor. Så kan det give ikke engang din kæreste. Send up Krakow. Det kan en fræk video. Shababu. Nej, det går altid dårligt. To Arva. Skulle det ikke til at uhu? Nå, så får vi... Helt sladder. Helt. Jeg var hørt, at jeg hørte det der. Ah. Skulle det også helt skruet op. Og er meget flirten. Jeg tænker på Tanks. Samzo. Din Kabli. røv ser stor ud. Giv råd om forhold. Hvorfor kan I ikke bare komme sammen? Jeg skulle have spurgt fra starten af. Det... Nej, nej, nu. Hvad? Kærtegn. Prøv lige at se. Du er så fucking hurtigt, så ikke noget at fortælle noget, inden du er væk fra. Men spørg... Ikke så hurtigt! Det stod der før, for helvede. Gjorde der det? Ja, og du blev for hurtig, mand. Vanahig? Jaffa. Er jeg så ikke kun kæreste med Chris? Tevene. Ja, selvfølgelig kan de da stå inde i hinanden. Jeg er stadig, giv mig da lige noget naturligt tøj på. Så vender du lige ryggen til, for at se min røv. Se min røv ikke stå ud. Genja. Quinarb. Utsa Min røv Fenel. ikke stor ud. Farb. Nu vil se, hvordan det ser ud. Frifagasoy. Glafi. Bejog. Kajul. Chiwasuf. Prøv for barn. Prøv for barn, vi skal have barn. Vi skal have barn. Vil du have to? Au, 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 au. Au. Det er dit bedste tøj. Au. Jeg skal holde det fast i det tøj der. Ej, giv mig normalt tøj på. Ej, det der du har så... Sports. Det er så fræk nu. Ja, wow, det der var bare totalt fræk. Ishinoi. Giv mig, nej, nej. Du er for helvede normalt tøj på. Okay. Kom i grim. Ah. Det er helt vildt, han vil ind i sengen, han må det her. Barbahag Grenache. Mwah. Mo and Naya. Hold da. Oh. Wamberg. Karzini. Kig dybt i øjnene. Giv massage. Der står giv massage. Det lyder da ikke. Skal du have den der?
Ja. Er du sikker på det? Jeg lægger an på kys. Gaunim Fisk, snød. Savania. Prøv nu ikke gå videre, nu vil jeg lige læse. Okay. Hvis du også er sur. Nej, jeg vil gerne nå at læse det for helvede. Trykker ikke. Kill uden noget. Grill på en fløt mod din sag med sød og jeg er ligeglad. Sådan der. Nu har jeg læst det. Hvad? Så ligger han til at sove. Og hvad var det, du lige trykkede på der? Det finder du ud af nu. Bolle? Bedre endnu. På barn? Hvad? Nu skal vi sgu da bolle på barn. Se. Du skal ikke tage mikrofonen om på nakken. Jo. Eller. Armen. Jeg er bange for at gøre sådan der. Waba. Prøv at se. Fint. Narshkal. Avolamurish. Og lige nu er du ved at knække sammen. What's up, boo? Jeg tør det. Jojo. Quexanas. Lenarg Palifa. And Loy. Sharuna Anna Berveric. Uh-huh. Oh, Skal jeg til at råbe det ind i krydderen på dig, at du skal vente med at trykke på, at jeg har læst? Jamen, det der er altså meget vigtigt, det der. Ja, det skulle også ikke Vanjib Zaphis. mig at må læse. Skanes Shami. Prøv, nu kommer der godt musik. Sorba. Du kunne sikkert til mikroen der, men de skulle slet ikke høre dig. Vi kan godt høre det dig. Hvad? Men hvad du har for nu? Fiba. Whips. Hvad er den på? In a preb remons. Oblish. Sikke en smuk ceremoni. Febine. Aruveda. Ja. Åh ja da. Kom lige. Hvorfor det? Fordi vi kan ikke se. Men det ved jeg godt. Han tror jeg prøver på. Mit hår det sidder nu med en dår. Og kan man ikke tage mikrofonen af? Fordi så vi ikke husker headset i. Jo, vi kan op og lige op. Ja, det kan vi da også. Nej, jeg vil lige hurtigt gøre noget. Nu smutter vi til næste episode. Eller smutter. Jeg vil lige hurtigt gøre noget. Dorna Clada Zoe. Eh? Jeg er tørstig. Men ikke rigtig det hele. Du vil tømme den. Du må ikke tømme. Nej, nej. Okay. Ej, hvad siger du nu? Okay, men Ej, hvad med den? så vi kan godt stoppe. Det